Hej sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her skraldevideo. Bortset fra at det ikke skrald, men yes, velkommen til. Jeg hoster lige en gang. Ja, sådan der. Velkommen til. Og lige nu, så skal jeg faktisk igen en gang udenfor her. Der var gået galt. Der var gået noget rigtig raven ruskende galt. Jeg skal lige have gjort sådan her. Sådan der. Så skal jeg have telefonen med, hvis det var min veninde, hun lige skulle ringe. Og hvis I ikke gør det, så hiver jeg lige stolen ud igen her. Sådan herovre. Hvis I ikke skulle kunne gøre, være opmærksom på det, så har jeg simpelthen lige gå ind og følge min Facebook. Eller flot. Dennis Christiansen, hvor jeg har lyst til at blive kørt ned af den lastbil, der jeg så før. Men yes, gå ind og følg den her kanal her. Så får jeg også at trykke på subscribe og klokken. Så får jeg også en påmindelse om, at jeg lægger en ny video op. Selvfølgelig. Nu skal jeg lige sætte jer en gang. Og så, det er lidt højt, så derfor træder jeg tilbage. Og tager jeg på rigtig, rigtig hurtigt. Sådan der. Og jeg tager jeg igen. Lige nu, så er der lige lidt reklamer. Det er onsdag. I går der streamede jeg. Og det gjorde jeg også i mandags. Yes. Min YouTube-pude er lige der. Lækkert. Ved siden af min emoji-pude, som jeg burde faktisk bare kaste væk. Men lige nu, så skal jeg lige herud, jeg har fået noget kaffe. Og her er min barbermaskine. Det er skrald, selvfølgelig. Så derfor hedder den selvfølgelig en skraldevideo-ting. Så lige nu, så skal jeg lige have her. Jeg har mine nøgler. Min yndlingsserie, den er lige slut. Så derfor så vælger jeg, at jeg har også min telefon her. Så yes. Min veninde, hun er stadig til læge. Så derfor så er jeg trådt ud her i den dejlige, dejlige solskins dag. Og min nabos bil, det ligner noget Elvis noget. Og så har min nabo, som bor inde ved siden af, en dejlig cykel, så hun kan cykle på arbejde også oven i købet. Men lige nu skal jeg faktisk hurtigt lige ned og tjekke, hvad der er til at... dyrlægen kommer der. Eller dyrlægen. Lægen kommer der. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver kørt ned. I skal lige skynde jer lidt. Kom så. Og det er fandme da utroligt. Yes. Morgen til dig. Morgen. Bum bum. Jeg skal lige skynde mig lidt. Min veninde kan faktisk ringe når som helst. Men jeg skynder mig lige alt hvad jeg kan. Og så der gik nemlig noget galt med videoen før. Fordi den var op på 1 minut og 13 tror jeg det var. Og det kunne den overhovedet ikke klare. Så derfor vælger jeg lige at lave den om igen. Jeg skal simpelthen ned i brusen her og kig. Undskyld for den meget sjove intro. Dejlige fugle oven i købet. Det var lidt, det er lidt respektabelt. Hvad hedder det? Ja. Men jeg skynder mig lige ned i brusen. Og tager lidt af nogle klip dernede. Og ja. Og så hvis bussen den kommer, så ja. Så må vi tage det med. Vi har det lige noget pis. Jeg har selvfølgelig... Kom nu. Kom så. Tak. Bilen er her. Den dyrlige bil her. Eller dyrehospitals bil. Lige nu skal jeg have. Og kig om der er stadigvæk her.
Jo, goddag. Ja. Og lige nu, så er jeg herinde i brugsen. Lige nu, så skal jeg i køledisken. Noget kød. Og noget mad. Men og noget kylling og sådan købet lidt lækkert. Ja. Og i dag skal jeg ikke have noget energihals. Så Jesu. Da-da. Det er endnu en gang, man skal have ned, fordi der gik noget galt med nogle klip, så det er ikke så sjovt. Nej, det er dobbeltarbejde. Ja, så yes. Ej, det var butikschefen, jeg snakkede med. Og ja, der var kun kaffen. Goddag, goddag. Hej igen, Marianne. Hej, Dennis. Og ja, jeg skal selvfølgelig skynde mig. Og det var min nabo, som faktisk egentlig kørte bilen, som jeg så herinde i, det er hende, der kørte den her bil her i dag. Dyrlæge bilen, og jeg skal selvfølgelig skynde mig alt, hvad jeg overhovedet kan, fordi at min veninde, hun kunne jo for eksempel finde på at ringe. Så yes, og jeg har flip-floppers på i dag. Igen, igen skynder jeg mig alt, hvad jeg overhovedet kan. Og så gør jeg selvfølgelig mine nøgler klar. Jeg har to slags nøgler. Det er egentlig utroligt. Hvorfor jeg ikke bare kunne have den ene slags nøgle. Det vil sige, at den her nøgle, den er til min postkasse. Den her nøgle, den er til min dør. Og ja, det er lidt irriterende. Det var Andy, hvis jeg tror, det skulle være rigtigt. Hvis ikke det var min søster, men det så ud som om en mand. Men jeg skal have gjort sådan. Jeg skynder mig lige lidt. Det ryster lidt. Men jeg skal hjem til min mor i dag. Måske lidt senere, det får jeg også at se. Og jeg skal lige have ringet til min søster. Fordi der er noget billigt kød, som jeg virkelig har lyst til. Jeg skal lige over her, inden jeg bliver kørt ned. Og ja. Men det er dejligt, fordi at jeg tænker, at ja. Jeg skal bare have snakket med min søster, fordi jeg skal fylde min fryser op med noget dejligt kød. Og lige nu, som det ser ud, så tænker jeg, lad os lige at smide lige min klipper. Her. Og så vil jeg lige tjekke min nabo af hende, der kører bilen dernede. Og det er dejligt. Men nu vil jeg lige dobbelt tjekke. Yes, simpelthen. Jeg vil sige, jeg sidder og er lige kommet ind. Og yes, ser min yndlingsserie. Og yes, jeg vil lige sætte jer. Og jeg skal lige have min jakke af her. Mens jeg tager min jakke af, så vil jeg sige, igen tager jeg fat omkring livet omkring jer. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, at selvfølgelig I har taget ved lære at gå ind og subscribe til min lækker kanal her. Og ja, og gør som som altid. Husk at følge mine sociale medier, som jeg linker hernede i beskrivelsen. Husk at følge mine venner, som jeg også linker hernede i beskrivelsen. Og ind på videoen. Og onsdag er lige med en politijagtsdag. Og det kan jeg desværre også sige til jer, at
det kommer I også til at se lidt af i aften. Og det er dejligt, fordi jeg lægger jo 2 videoer op om dagen. Så yes, nu vil jeg sætte mig tilbage, nyde noget dejlig kaffe og lige vil snakke med min søster. Og ja, så må I have det rigtig godt til. Vi ses i min næste video. Husk som altid, jeg elsker alle sammen derude. Pas godt på jer selv. Og gør nu ikke noget, jeg ikke ville have gjort. Så jeg gør nu det her igen. Så vi ses. Rigtig god dag. Og så ses vi igen. Måske i aften. Det gør vi i aften. Til min nye og næste video. Hej.